Hvad skal man køre af de her små sikkerhedsnåleagtige plastikdimser, som er rigtig gode at bruge, specielt hvis du er ny til at hækle, så er de gode til, at dit hæklede stykke ikke bliver skævt, og du sørger for at få alle masker med. Og så kan de også bruges, hvis du for eksempel har gang i flere projekter, og ved, at din hæklenål størrelse, du brugte til et specifikt projekt, for eksempel er størrelse 4, så kan du lige sætte en blå maskemarkør ved for at markere, at det var en størrelse 4, og for eksempel de andre farver her, du har, så sætte en maskemarkør ved projektet, som passer til farven, så du ved, at det var den hæklenål størrelse, du brugte til det projekt. I starten brugte jeg rigtig meget maskemarkører på alle mine projekter i starten og slutningen af hver række, for at jeg ligesom vidste, at jeg overholdt alle masker og fik alle masker med, så det hæklede ikke blev skævt. Og nu vil jeg vise, hvordan du kan gøre det på. Det her er en muslingemønster klud, jeg er i gang med, hvor jeg laver en, nu har jeg min vendemaske her, jeg lige vendt. Så sætter jeg en fast maske her til at starte med, i den allerførste. Og når jeg så har lavet den allerførste maske, så sætter jeg den her i, og det gør jeg, altså maskemarkøren, og det gør jeg, fordi så ved jeg, når jeg kommer til den ende her, så er det den sidste, jeg skal sætte i. Så jeg altid kommer ud til enderne, og så får de her lige kanter. Og så hækler jeg lige for videoens skyld rækken ud her. Og nu skal jeg så til den aller sidste maske, og jeg er sikker på, at det er den sidste, fordi der sidder min markør fra da jeg startede. Så jeg fjerner maskemarkøren og laver nu det her mønster er muslingemønstret, så jeg laver tre sangmasker her. En, to og tre. Laver min vendemaske, som er en luftmaske. Og nu er jeg så på første maske igen, hvor jeg sætter en fast maske her i. Og så sætter jeg min maskemarkør, for når jeg så kommer her tilbage igen, så ved jeg, at så er det den sidste i kanten. Og så er jeg sikker på, at jeg får de lige kanter. Og når du så skal pause projektet, fordi man jo ikke sådan lige hækler en klud færdig på en eftermiddag altid, så er det en rigtig god idé, så den ikke løber den her, at sætte en maskemarkør i tråden, så den ikke smutter, og så kan den sagtens ligge sikkert til næste gang, du er klar til at starte projektet igen.